bilen. Nej, vi er totalt splittet op nu. Okay, jeg løber med Tom, fordi det er herovre, han sidder. Jeg er bag dig. Jeg skal lige have magasinet. Nå, det har jeg allerede. Det er sikkert den her vej. Kæft, du larmer meget, din mand. Jeg vil slet ikke skrive, hvor jeg skriver fra. Ja, død. Så død han. Instant. Well done. Men nej, han var... Nej, det var ham, der er en tilbage. Det var ham, der var nokt. Det var ham, jeg havde nokt, ja.